Hvad så sammen, og velkommen til endnu video episode 5 af Chile-turneringen simpelthen. Det er OS mod Malte, og det er rigtig tæt nu. Som I kan se på stillingen, så ligger jeg simpelthen nummer 1. Philip og Malte ligger helt lige over OS på sidste pladsen. Der er altså intet, der er afgjort endnu. Holdene, som skal spille mod hinanden, er simpelthen OS' rigtig, rigtig gamle hold mod Maltes stærke italienske forsvar og Premier League angreb. Held og lykke, held og lykke. Velbekomme. Joel Ward. Han er lavet der. De der må ikke gå ind. Nej! Hvad der fuck, kan han ikke score der? Så du Kaj, jeg satte hætter til den. Så du Kaj, jeg satte hætter til den. Hvad fanden? Jeg siger ikke, du er dårlig, men du er virkelig ringe. Sej. Nej! Oh. Vi skal bare ind igen. Ej, seriøst igen? Hvad er det der? Det er FIFA et lortespil. Det gjorde det også før med mig. Kom nu, altså hvad er det der? Hvorfor hætter han? Kan du hætte den? Bare hætte den imod. Det var herfra, han scorede lige før! Kom så, OS mand! Nej, det er Malte, der skal vinde. OS mand. Julen var lige til påske. Hvis det er det her var helt til sommer, så var julen også til påske. Jamen, hvor jeg taget 17 år og gå det ud igen. Nej, fordi når man først får det flået af, så går det så også hurtigt ud. Sådan, uuuuuy! Nej, så er det ikke. Ej, hvorfor kan ikke lægge bolden ordentligt? Det er rigtigt. Don't believe me, just watch! Urealistisk mål, det der. Det er godt, man. Ville bare, jeg føler lidt Ville, han er sådan min eneste fan. Hvorfor kan han ikke bare tage, altså... Nej, skifter fuldstændig retning. Jeg ved lige, hvad du vil gøre, men... Jamen, bare... det er derfor, du ikke stærker nogle lortespillere. Du kan ikke få mere alligevel. Jeg har ikke taget den alligevel. Der. Hold up. Men hvor er det latter, lige godt bare hende der. Diego Costa. Shit! Malte vand. 200 træer. Jeg har haft mange skud. Ej, jeg vidste, du ikke ville skyde der. Åh, det var en nice måde. Fuck, det er det. Jeg vil give alt for at vinde over OS i FIFA, det har jeg lige gjort før. Det er ikke engang løgn. Nej. Det er fandme også svært for dig, det må jeg give dig. Lige, Det er satan ikke nemt. Det er som om, jo mere du prøver OS, jo værre bliver du. Ja, det er faktisk rigtigt. Man skal der op og søge et mål, så jeg tror, jeg er det bare, jeg skal bare spille helt afslappet. Jo, se over på rukker. Oh! Jeg har ingen chance for at vinde den, der er. Du har bare sat den på lade. Har du taget par lade, sig? Jeg skal lade. Nå! Skal nå, man. Jeg skal nå, nej! Oh, ramte den ikke ind. Så nu er den her fandme, for det er mega højt. Der kommer Costa 3-0. Og den er afgjort. Han laver altså helt lidt. Er det Walker? Det er også. Ja. Han laver overhovedet ikke. Nå ja. Det er helt klult. Så er det bare golden goal straf. Mod i den tårlige. Hvorfor er der frispark der? Han kommer først på den. Joel Ward. Jeg kan ikke komme ud af Moshé. Okay, det kan jeg faktisk ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Han kan man da aldrig under Moshé. Det er sådan bare. Det er med på video. Jamen, jeg fylder ikke ind i lampen. Åh, hvor er det så sygt, du der? Det er bare rundt, og så er jeg ikke skudt. Ej, lad mig lige få en sygt. Du har ikke skudt mål, du har ikke skudt mål. Bare lige giv dem, bare lige giv dem, så lad os sige, Tommy, jeg har skudt mål. Kom, jeg mener det. Kom, ja, giv mig lige en friløber. Kom nu. Bare lige spil den. Nej, bare lige spil den. Nej! I kan ikke engang vand. Det bliver simpelthen til 3-0 til Malte, og det hele skal afgøres i sidste kamp. Stillingen ser altså sådan ud. Jeg ligger på førstepladsen. Malte har reddet sig over nedrykningschancen, og det betyder altså, at Philip og OS ligger til at have vokset ben. OS skal have vokset ben, og Philip skal altså vinde over mig i sidste kamp for at redde sig over. Hvis det sker, så ender det altså ud i os tre, der skal lave en sudden death. Kommer. Jeg er klar. Det bliver simpelthen det hele afgjort i den sidste episode, så derfor skal I selvfølgelig se den. Det bliver det er rigtig vigtigt. 6. episode, det bliver mig mod Philip. Hvis jeg vinder, så er det Philip og OS, hvis det er, jeg taber, så skal vi finde ud af noget i den allersidste episode. Det bliver rigtig spændende. Men i hvert fald, husk at smide et like, hvis du kan lide videoen. Husk at subscribe til kanalen. Og så tror jeg, at vi skal tage med den gang. Og så ses vi ellers ved. Okay. Okay.